Ej, du er grænt. Du er ude og pift. Der baden der. For god en dum. Jeg har ikke tænkt over noget som helst. Så ja, det var det eneste gaffetape, jeg kunne finde. Gaffetape? Er det gaffetape? Det fandme ikke gaffetape. Nej, det er ikke gaffetape for helvede. Vi må håbe, det bliver godt. Her i telefonen, det er lidt irriterende. Hvor er saksen? Ja, det ved jeg da ikke. Det var det, der havde saksen. Havde jeg saksen? Nej, jeg har saksen. Fanden! Puh, hvad var? Det er sgu ikke spørge. Naboen tænker, hvad fanden har de gang i det der? Da vi holder ind på naboens bekæringsplads. Eller bekæringsplads. Den ryger ned. Der. Det er lige meget. Okay. Fuck, vi er kreative. Se, hvor smukt det her er. Det falder så meget ned godt. Venner, veninder, gutter og gudinder. Vi har to kameraer her. Kig der over, Michelle, og kig der. Skønt. Jeg har min gæst med her, Michelle. Ja da. Og så vi tænker, at vi skal, hvad hedder det, vi skal ind og køre bil. Vi skal køre bil, hvor vi jammer, og så skal vi også lige køre på McDonald's Mac'en, du ved, fordi at vi skal have noget food. Vi skal have noget mad. Vi skal have noget ædelse. I'm that flight that you're international. You're hard to leave. Been around, but your booty don't need a split. When you talk dirty to me. Get Chelsea on. No doubt of winners, you can suck my b. Yeah, but I'm excited. Let's keep the language. I need a split. When you talk dirty to me. It's gonna be a time you get a hot lip balm. Jeg skal have noget nuggets, og jeg skal have noget chili cheese tops. Noget chili cheese tops. Jeg skal have det samme. Skal du have noget? Skal du have noget sovs? Hvad hedder det? Sur sovs. Hej, jeg skal bede om to poser chili cheese tops. Yes, og... Det er med sursød, tak. Yes, det er bare det. Det sidste vender mig engang hertil. Hvad siger du? Hvad siger du? Fuck, du er sød, når du taler. Hej! Hej! Hvad skal jeg have? Nej, du er ikke sådan... Du er meget sådan lys, derinde. Jeg kan ikke rigtig komme frem, fordi ham der han har en stor trailer på. Så hvad er det også for en idiot, der tager en trailer med ind på, på McDonald's, altså? Yes. Hej. Sådan der. Tak lige meget. Vi har faktisk lidt en mukbang. Ved du, hvad en mukbang er? Er det? Nuggets. Jeg var faktisk på kur, så det er jo Michelles skyld, det her. Ja. Så ser man lige det. Hvad ser man? Så står og spiser McDonald's. Prøv at kigge. Det regner herude. For helvede, Michelle. Altså, du er simpelthen hernede. Jeg sidder på min nuggets. Ja. Var det bedre til mig med hår nede? Jeg kan ikke huske, hvordan chili cheese tops smager. Hvad fucking godt. Gør det da? Mega frødig. Frødig? Mhm. Nå, men hvad skal vi snakke om? Så smager vi her en lille chicken nuggets. Vi kan give vores nuggets på. Hvad var? Ej, god. Vi kan køre på lavkagehuset bagefter. Ja, så føler vi os rigtig tykke. Hej, skolebog. Held og lykke! Good luck! Ej, for satan, den kører ingen mand. Ej, den er grænt. Det er jo rullet ned. Rullet ned og pifte. Gør det! Jeg spiller ved, jeg gør det. Gør det lige. Jeg troede, det var mig. De er gået, Jonsa. Ej, forkert. Har man regnet lige på den? Du skal ikke bede. Puh! Hvorfor køber vi ikke noget at drikke? Vi kører tilbage.
Vi skal have to vand. Det er varmt. Du tjungte bare noget. Ej, det gør det værre. Nå. Og han ligger ham der. Hvem? Han er lidt for gammel. Han er sgu da 40 år. Ja, det er ham der ligger. Er ham der, han er sgu en hurtig. Ham på motoren. Det er sgu en scooter. Yes. Ja. Vi spiser mækken her hver dag. Mm. Det her det gør vi jo dagligt. Ham der. Han var pæn. Så er min vindvinkel. 12 pisse nu. Hej! Jeg kigger væk. Jeg bruger det i dårligt. Du kigger ham. Det ved jeg ikke. Dukker mig. Dukker du dig? Så jeg bare sidder her. Lalalala. Jeg ved ikke, om jeg kigger. Hvor du ringer, jeg kan ikke engang dukke mig selv ned i rattet. Jeg tror bare, det er der sagde det. Jeg håber, han synes, jeg var lækker. Jeg synes, han sikkert ikke. Jeg sidder og spiser McDonald's. Det er mig, den der. Oh my god, det skulle det samme der i. Og det er 100 penge din, fordi din var inderst. Ja, men jeg tog det i min lige før og puttede den ind. Nej, du skulle ikke. Prøv at se, hvor meget det samme var. Jeg faktisk bedre lige dem uden det her snatch på. Ah, kan du? Nå, hvad er det med? Lidt for usundt dannet. Lidt for sødt. Usundt. Ej, min kræft, du spiser mere kylling. Det kan jeg sgu ikke... Jeg spiser kylling. Med kryft, bare der er kryft rum for ham. Jeg skal ved med, at der slet overhovedet ikke er kylling, det her. Nej, det skal vi heller ikke. Det er godt. Og det er mega sundt, har jeg hørt. Det har jeg også nemlig, fordi kylling, det er godt for dig. Mm. Ja. Og i den anden, der er der også grøntsager i. Mm. Ja. Du ved, det er jo grønne nogen. Jalapenos. Så chili. Eller chili. Chili cheese topsted. Jeg ser lidt tyk ud herovre. Er det her en chili cheese top? Hvor mange har du tilbage? En fucking kæmpe stor chili cheese top. Hvis det er din chili cheese top, så begynder jeg at synes det. Den er en kille gyger. Oh my god. Mm. Det er fucking lækkert, når de gør det der. Hvis det er fucking godt. Det er det grønne der, vi mener, det er rigtig sundt. Fy, jeg tror ikke, jeg kan stoppe. Family life, det her. Det er tirsdag, nej, hvad er det i dag? Onsdag. Jeg tror faktisk også, at jeg kan komme på motorvejen den vej der. Mm, det tror jeg. Ej, hende der kunne køre så. Jeg kan ikke se noget herfra. Jeg græder helt. Jeg ved ikke, om det er fordi, det er stærkt. Jeg er sjov. Det er fordi, jeg er sjov. Er du fandme ikke så sjov? Er du færdig? Nej. Nej. Er du? Nej, jeg sidder og spiser. Jamen, ja. Nå, nej. Nej. Hvor meget havde du? Jeg vil faktisk gerne have smagt sådan lidt en cheeseburger med sådan en her i. Det laver vi næste. Giv den en like, hvis vi vil have flere af dem her. Simpelthen det er ikke, de hedder det her. Ja. Det er noget lort. Du finder en ankel, mand. Ja. Det bliver klippet meget i. Det bliver klippet meget i, det her. Det er en ting, der er helt sikkert. Det bliver til 5 minutter. Nej. Vi ser til 10 minutter. Ja. Ja. Jo, nu har jeg ikke den nok. Vi skulle købe sådan en mega pack. Mega mange i. Jeg ved ikke, hvor mange der er i, faktisk. Ja. Name, name, name. Name, name. All night, all night. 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 All night, all
laat me merken verschijnen als ik moet vullen. Hele rommel, die vullen kullen. Nogle gange er nede, men i nat, baby, kan på leopard. Men nu er jeg færdig med at tage, forlure det her lige. Han er noget i skruet. Min dag, se mig lave min plan. Jeg kan mærke, det bliver en god nat. Vi har nu været, vi har lige at se. Fuck her! Cup is stuffed, kill the air, what is fake? Naked, naked, naked. Yeah, I'm gon' do. Wow, wow, wow. When I'm with you, all I get is wild thoughts. Hold up. She got it. Hold up, watch your food. We're taking off. I gotta see you. Det var alt for den her video, og vi håber selvfølgelig, at I kunne lide den. Vi ved ikke lige, hvordan det blev, men ja. Jeg håber, I kunne lide den, og giv en like, hvis I vil have flere af den her snak. Og subscribe. Ja, og kan du forklare, er du YouTuber? Ja. Hej hej!